vinterspøgen, som vinterhadsrosset holder stand. Og ved løvbrudstid står grøn igen så bøgen, så ved jeg har rod i dig, mit land. Når den store verden lytter til en tanke om en stor bedrift herhjemmefra, så fornemmer jeg med fryd mit hjerte banke. Det er det samme du er rundet af, og når alle veje åbnes over jorden, for danske og for det vi vil og kan, må min tanke gå med tak til dig i Norden. Jeg elsker dig, mit lille store land. La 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 la. Jeg elsker dig, mit store lille land. Og ved du hvad? Det er ikke engang løgn, det gør jeg. Ja, det var rigtig flot. Der var dejligt at se, at de sad og vippede med tæerne og så videre, og så videre, og så videre. Så nu vil vi spille et almindeligt traditionelt violinsnummer, der hedder Royal Garden Blues. Ja, der kommer godt klap, for det er lidt svært. Ja, så er jazzfestival dot i den der på Tons Have og ja, og vi hele den uge nu, så rejser vi rundt i hele København og tager til jazzfestival, fordi det foregår hele den der uge nu, og vi er på tirsdag i dag, så vi har onsdag, torsdag og fredag tager vi til rundt. Og det er jo dejligt, I kan lige se der på scenen nu. Og nu, ja, og den vi lige ja, der. Ja. Så sagde jeg også sige, at vi startede med Just lidt tidligere, fordi han har været med til at stemme det der klaver deroppe, og startede vi med ham. Og den stemmer flot, og det er også min far, kan jeg lige hilse sige. Ja. Og I ser det nu, så er det jo tom ud, kan I regne med. Fordi når vi sender det der, så er det i august, og vi tror det er i slutningen af august, det der bliver sendt. Så det, og I ser det nu, så er det i slutningen af august, selvfølgelig. Men ellers kan vi bare sige, flot vejr, flot sol. Hvad synes du rundt bag, jeg lige tager det der?
Og det var jo i 2009. Hvad synes du om det? Men det er meget godt tilfreds med at være til jazzfestival, for jeg har mistet den ene år efter det andet. Så nu skal jeg høre det hele med. Nu skal vi skaffe videre til så det er jeg glad for. Ja. Hej. har komponeret, som hedder Caipirinha. Det er vel inspireret af den lækre drik fra... Hvor længe bliver du i dag, tænker du? Godt. En time? Ja. Jamen, det er jo da dot. Men vi laver lige en varm ret. fortsæt en rigtig god dag, og det er om min mormor. Så vi ses. Jeg tager videre rundt i parken. Ja, det er godt. Hej. Det er rart at høre, der er kvinder til stede. Tak skal I have. Rigtig flot. Ja. Vi vil fortsætte med at spille en melodi, som Ole og jeg faktisk kendte. Ole Bjerg, vores bandespiller. Vi var i Tyskland for mange år siden og spillede på Berliner Jazztage, og der mødte vi sikkert mange af jer der er i dag kender ham ikke, men da jeg voksede op i 50'erne og 60'erne, så der var en meget kendt. Og så gik han mig her til den lille mand, der var for rundt i den musik. Og så sagde jeg om, så fik jeg fat i Ole, så fik jeg også bare. Så fortalte han sig til, at den dag, at jeg ikke er her, og det er 30 på siden. Så skal I spille over, der hedder S6 og Røden. You sing a very song, oh, since I'm a man. To sing a very song, you can talk. Since I'm a man, do you sing a very song? I'm very loud, very long. And maybe down to sing. I went across the river and lay down to sleep. I went across the river and lay down to sleep. When I was alone, I had shivers on the beach. I don't know who's sexy on it. Oh, it's a man to sing about a song. It's a man. To sing a glory song, we get up and sing a glory man. To sing a glory song, I'm out, right on,
Og det var Christian på band. This is a worried man to sing a worried song. Hey, hey! It's with a worried man to sing a worried song. Hey! It's with a worried man to sing a worried song. I'm worried now, but it won't be long. I will across the river and lay me down to sleep. I went across the river and lay me down to sleep. I went across the river and lay me down to sleep. When I woke up, I have shadows on my feet. Og nu kan du huske et tekstsamråd, mand. It's a worried man to sing a worried song. Oh, it takes a worried man to sing a worried song. Oh, it takes a worried man to sing a worried song. I'm worried now, but I'm all. Vi tager lige om for en gang til. Er du med?